Jeg hedder Susanne Lindt Aagaard, og jeg er fabrikschef på Fremtidsfabrikken på Svendborg Havn. Fremtidsfabrikken, det er et kreativt iværksætterhus, hvor iværksættere de arbejder og netværker og udvikler deres virksomheder og sig selv. Fra vi åbnede den første fremtidsfabrik, gik der ikke lang tid før iværksættere fra andre erhverv kontaktede mig. Blandt andet IT og maritime iværksættere, der spurgte til et lignende miljø til dem. Heldigvis gik der ikke lang tid til en politisk beslutning om, at nu laver vi så et IT og maritimt iværksætterhus. I december åbner vi dørene til fremtidsfabrikken i Kvægtorvet. Kvægtorvet er en fantastisk bygning med et stort, flot midterskib med de her smukke trækonstruktioner. I ombygningen der passer vi godt på, at vi bevarer det historiske og samtidig får den forvandlet til en moderne arbejdsplads. Der bliver 11 kontorer og åbne arbejdspladser i Kvægtorvet. Og så bliver der nogle fede, spændende mødelokale i de her afrundede bokse. Det største af dem op på første salen oven på køkkenet. Husets hjerte, det bliver simpelthen arbejdscaféen. Det her, vi har langbord og sofaer, vi kan hygge os. Det her, man mødes, netværker og sparer. Og så bliver der en lille værkstedsbænk, som man også kan arbejde med produktiver. Kvægtorvet bliver så meget mere end et kontorhotel, fordi der skal være masser af aktiviteter, workshops og netværk. Det er noget, jeg står for. Kunne du tænke dig at blive en del af miljøet, så er du meget velkommen til at kontakte mig, så jeg kan vise dig Kvægtorvet.